Færdselsloven kræver ikke, at børn skal være spændt fast i godkendt udstyr i taxa eller minibus. Det kan få katastrofale følger, hvis barnet ikke er spændt fast eller sidder i en almindelig sele. Nu findes der en løsning. I stedet for at bruge bilens seler eller køre rundt med løse barnestole, har vi udviklet Dahl Hybridsædet. Stil krav. Det redder liv.